en tur ned på Rønne Havn for at se hurtigfærgen sejle fra Kaj. Nogle skal jo væk fra Bornholm. Kæft, det er koldt her. Men jeg håber, de får en rigtig god tur. Vi er jo rigtig glade for at have Molslinjen på Bornholm, så vi kan komme herfra. Udover at det koster en bondegård med flyvemaskinen. Vi ses. Hej!